Uf, ¿te acuerdas en pequeñas de una que wow. Det er sådan, at jeg generelt ikke kunne ikke vant til, at det er meget koldt, når jeg lader lidt længe, ikke også? Ej, det er sådan noget, at jeg har lavet sådan noget, at jeg lader sådan noget, ikke også? Og lige lader du lade, at jeg har stop med dem natten, fordi jeg har lidt mærkeligt. Når de er tilgængelige seng, det kan jeg altså lige bare. Der er også noget der, der er nogle gange, som tænker, hvad er det for noget? Så når man har lavet lidt blik, så finder man, at det ikke er så slemt, ikke også? Det var helt irriterende. Det var altså sådan underligt angreb, eller sådan noget. Hvad er det? Det er noget. Ej, hvad er den fed? Ej, hvad er den dufter så godt, det der. Det er noget værre svineri, det her. Det er rigtig talt svineri, okay. Blæveri, det er sådan, der er med tæsken, så er det tæsken bare. Jeg kan ikke leve op til din egen standard, men ej, jeg kan ikke være så, det kan jeg ikke, nej, nu så jeg, det er noget, jeg bare så, hvad er det, jeg synes faktisk, det er rigtigt. Det skal man virkelig passe på med, hvad det er sgu. Jeg kan jo virkelig noget, der er bare selv, selv muligt. Jeg kan forstå det godt. Jeg kan gøre det rigtigt. Nej. Du har det ikke, du har det ikke så frisk til nu. Ej, det var bare, du skal tæske den bare. Jeg kan se noget, jeg bare har gjort på gulvet, det er det. Bare løb det så. Ej, du går ud, så det ryger du i morgen, ikke også? Så skal jeg afsted og sige, så skal jeg til min mand igen. Så er nok, jeg skal også. Så ro på, bare ro på. Ej, du vågner på den her mærkelige måde, den der. Jeg elsker mit hjem. Jeg bare... Der er ikke så meget varme på. Nej, det er sådan noget. Det bliver meget hurtigt sådan en jordhule, fordi der ikke er det. Jeg vender tæt på jorden, ikke? Så bare... Jo, hvad var det? Det er så pas der. Vi kan.